Ja, velkommen tilbage. Vi er nu i fem af på fond. Det er en håndtagsfond, og det er en pandefond. Og jeg er i gang med at lave guldmakrelkål, som er en maltesisk hvidkål, kogt ind med maltesisk rødvin, lavalet. I virkeligheden det er husets vin. Men jeg har sådan set forkogt lidt, og jeg vil nu koge resten. Ja, så er vi klar til at ordne hænderne. For 3 timer med brystet nedad, og 2 timer med brystet opad. Så får vi en time på fadet.